Den i Aabenraa hjemmehørende NGO-organisation Afroasia Educare havde på gågaden i Aabenraa opstillet scene og bod i anledning af 100% fremmed og deres forestående kulturfest, der finder sted den 28. september. De var mødt op med farverige dansende piger fra Tamilien og flot klædte damer fra Filippinerne, der serverede eksotisk mad. Afroasia Educare, der udelukkende er baseret på 100% frivillighed, derudover gerne modtager små som større donationer, kan som den eneste organisation tilbyde og arrangere de, der ønsker det, selv kan komme derud og personligt aflevere deres donation. Næstformanden Uffe Elbæk fortæller. Her i gågaden i Aabenraa er vi en del af By Night arrangementet, og også det arrangement, som hedder 100% fremmed i Aabenraa. Og det er egentlig en forløber for Afroasia Educares kulturfest, som løber af staben den 28. september. Og her har vi mulighed for at servere etniske retter, og samtidig også give en omgang underholdning til billige priser, fordi alt vores arbejde er frivilligt. Vi forsøger at samle penge ind til det, vi kalder mini-donationer. Og mini-donationer går i korthed ud på, at hvis du rejser til ulande eller andre steder i verden, hvor du ser, at der kunne være et behov for en lille eller en lidt større hjælp, så har du mulighed for som medlem af Afroasia Educare at se på det her specifikke projekt og udpege det, og se, så ansøge Afroasia Educare om midler til et sådan projekt. Og det kan være på individuelt niveau, eller det kan være på organisationsniveau. På kulturfesten kan man både melde sig ind som medlem af Afroasia Educare, og man har også mulighed for at pege på nogle specifikke projekter, som vi så gerne kigger på. Og vi hjælper også gerne med at sikre, at man ikke falder i nogle grupper, hvor der kan være nogle fælder. Jamen, tak skal du have, Uffe Elbæk. Tak i lige måde. Dem, der danser for os om lidt, det er tamilerne, som har hjemsted her i Aabenraa. Og de danser i deres hjemstavnsdragter, meget, meget farverige. Så velkommen til jer. Yeah.